og lokalsamfund, men for hele Vordingborg Kommune. Og som det er og skal være med rigtige traditioner, så ved vi alle, hvad vi har at glæde os til. Blandt andet en uge med liv og glade dage, masser af underholdning, store koncerter med gratis adgang og et væld af gode tilbud fra handelslivet. Vordingborg Festuge er ikke bare den største begivenhed eller event, vi har i Vordingborg Kommune. Det er med dens mange tilbud til folk i alle aldre, også den mest folkelige. Der gør Vordingborg Festuge ikke bare til en koncert, men til en kæmpe folkefest, som vi er stolte af. Jeg vil derfor til slut rette en stor tak til både Festugekomiteen, til de mange hundrede frivillige og til Vordingborg Handelsforening, fordi endnu en gang har haft mod på og bruger kræfter på at skabe en festuge i Vordingborg. Og lad så Vordingborg Festuge 2016 begynde. Held og lykke, og I ønskes en god festuge. Tak for ordet.